Tobias, og i dag har vi vores forsøgskanin, Tøj Snor Jørgensen med. Der er en. Og i dag skal Emil Jessen skyde ham ned med sin slangebøsse. Og vi er klar. Hey, har du en sidste bøn? Kan jeg få et stykke chokolade? Hold kæft, din bøsse. Okay. Jeg lige fortælle jer en vigtig ting. Altså, før du begynder, så skal du huske, at en slangebøsse kan være en meget farlig våben. Den kan nemt smadre en rode eller slå små børnehavebørn ihjel. Altså, det skete her forleden dag. Bare kun lidt med vilje. Jeg prøvede bare at ramme den tyk, ligesom. Der gik det ikke så meget ud over. Men jeg ramte selvfølgelig pædagogerne først. Nå, men vi går klar. Så kan du fri, børn. Så stiller vi dig fri en og fik en lille stilling her. Nu kan jeg ikke se nogen, så. Så gør vi sådan her, og så lægger vi. Og så skyder vi lidt på højt, og det var ikke særlig godt. Så prøv... Der er noget skud i gang. Hvis du var igen. Ja. Nå. Som I kan se, så fortsætter vi jo med at prøve at skyde Torki hernede. Så Torki, du skal stå stille. Ikke noget med at græde, vel? Ikke græde. Jeg sagde ikke græde, Torki. Du kan ramme dig, hvis du græder. Det sker bare. Det sker på børnene her og børnene. Nej, hvor tæt på. Når du siger igen, hvad mener du med det? Ja, men det er ikke første gang, jeg gør det. Det får vi se. Har du gjort det før, da? Ja, og så har han det eneste, der prøver igen. De er bare slukke på. Det var han, der bare måtte have rigtig meget styrke. Eller var meget vrede. Had til børn, det hjælper altid. Had til børn? Ja, men flere svømme i armene, det hjælper. Har du ikke selv... børn eller hvad? Jo, vi har 5 børn. 5 børn? Ja. Men du hader dem? Ja. Jeg var dem hver dag. Hvorfor fik du dem så? Ja, men jeg brugte dem. Jeg ville have brugt dem. Jeg havde penge. Du havde simpelthen ikke råd til dem. Hvor fanden tror du, jeg lavede det her tv? Skulle da fordi, jeg ikke har nogen penge? Hvor tror du, mit hjem ser så rodet ud? Kom kig. Det er mit hjem, der bruger jeg. Kan I se? Kan I se? Det der. Det er min kone. Hvor for helvede. Men jeg må arbejde. Kom på det sjovt for helvede. Du skal ikke grine, kære. Du er så fattig som mig. Nå, men vi kan konstatere, at der sker faktisk ikke noget her. Fordi han ødelægger nærmest Torki, eller lavet. Jeg laver ham. Det er ikke Torki. Prøv at høre. Ja, så er det overstået, Torki. Det går ikke rundt, vel? Okay. Nu stopper vi. I stopper. Hold lige en pause. Hold grad. I dag, vi ses så slut for i dag, og så håber I ser med næste gang. Er den begyndt? Ja. Jeg synes overhovedet ikke, det gik godt, altså. Jeg synes, der mangler noget. Ej, jeg synes, det var rigtig godt, altså. Ej, det er ikke godt nok. Jeg synes, du plejer ikke godt så helt lige så godt. Ikke for at være sådan, at sige det, men... Jeg kan ikke gøre så meget bedre, men jeg ved ikke, jeg synes bare ikke, jeg fylder mit rette element. Det er ellers godt, men jeg synes, det er godt. Synes du? Ja, jeg synes, det er rigtig godt. Lige måde. Jeg kunne spise nogle pækker. Ja.